hey, nu når vi alligevel er ude at gå på den samme tur med den her paraply, som da vi lige filmede den anden, så kom jeg jo lige til at tænke på vejen hjem, at det her med, at hunde de bliver skide nervøse for noget, som de ikke kender og alt det her. Og det kan en paraply jo godt gøre, hvis nu kigger på Wendy, og jeg gør sådan her samtidig. Hvad fanden er det? Så går hun lige væk. Kan I se, jeg åbner den egentlig bare og lader den være. Så putter jeg den ned, lige så stille og roligt. Så tager jeg en godbid, smider den derop i, så hun finder ud af, okay, den er altså ikke så skide farlig, sådan en paraply der. Så er den spændende at kigge på, ikke? Oh, der var sørme sjovt nok en til. Så det er jo helt naturligt, at man flytter sig. Hvad fanden er det? Hun aner jo ikke, hvad en paraply er, vel? Så nu vil hun ikke ned af den igen. Så sidder jeg sgu på den. Det er også fint nok. Ja, den kan man ikke spise, skat. Det er dem, der har lavet den. Made in China, ligesom alle de andre, ikke? Kom her, skat. Så hun lige sidde, så giver hun lige for det. Så tager jeg den selvfølgelig lige igen. Og så skal jeg jo gøre den her til ingenting. Den her. Den skal jeg jo gøre til ingenting. Så jeg smider lige den her godbid ned. Ja, hun er vant til at kigge op. Hun er ikke vant til at tage den ned i jorden. Sådan, den er her, skat. Sådan. Så skal jeg gøre den her til ingenting. Og nu er der jo sådan en lille blæst. Det kan I godt se, så den ryger der ud af. Så lad os lige så stille og roligt se, hvad der sker, hvis jeg egentlig bare smider den vej der. Så, nu er hun nysgerrig på den. Det vil sige, så er den ikke så farlig. Så prøver jeg lige at gøre sådan her. Og det vil sige, at jeg skal bare gøre det til ingenting. Så står hun og kigger på den. Så lægger jeg den der. Så siger den har pludselig fået en værdi, den her paraply. Den skal jeg komme op og sætte mig i. Kan I se det? Kan I se, hvor hurtigt vi kan flytte noget, der er, hvad fanden det, til noget, der er hyggeligt. Nu skal jeg lige prøve at se, om jeg ikke kan få den til at flyve lidt, den der. Om ikke andet, så kan jeg da gøre sådan der. Du ved. Hvad fanden det for noget? Og vi skal jo gøre hende tryg i det her. Vi skal jo gøre hende tryg i den. Så summa summarum, så kommer hun hen til mig, fordi der ved hun godt, sidder jeg foran min far, eller sidder jeg ved siden af ham, så kan man være tryg, ikke? Gør så der. Det er der, at jeg har, at hun har sin safety zone. Men hun er slet ikke bange for den. Jeg havde sådan set forventet, at hun blev lidt mere nervøs for den. Så det kan vi lige gøre sådan der, så den bevæger, så den ramte hende. Det var stadigvæk ikke noget. Så det er altså ikke noget med at drille. Det der med at drille, og man synes, det er pisse sjovt at lave en video, hvor hunden den bliver pisse bange og alt muligt andet. Prøv at høre. Så er det også bare det, du får resten af livet. Så vi skal huske, der skal være god træning i det, og god læring i, at det er, at hun egentlig... Vi skal gøre det til ingenting, det her. Det er jo ingenting. Det er jo bare en paraply. Nu står hun og kigger på den. Altså, hvad fanden er det for en måde, den nu bevæger sig på? Hvad gør hun i første omgang? Kommer hen til mig. Det synes jeg jo er fedt, fordi hvis hun bliver bange for noget andet en anden dag, altså en hund, der gør af hende eller et eller andet, er du så sød at komme hen til mig, uden at jeg skal kalde på dig? Og så går vi jo selvfølgelig hen til den der bevæger sig. Kom, skat. Sådan der. Ja, se. Ja, sådan der. Sådan der. Hov, nu tabte jeg den. Det er ikke så godt. Så det der med, den er i bevægelse, det kan altså give noget lige pludselig. Jeg ser, om hun tør gå hen til den selv. Eller hun bare altid trækker hen til mig. Det er sådan lidt forskelligt, hvad hundene de gør. Hun står sådan lidt, skal det, skal det. Jeg går hen til den igen og laver den lige forfra. Får den til at bevæge sig. Kommer hun hen, det er fint. Ser, at den bevæger sig derhen. Og så giver jeg hende lige den sidste ting. Igen, det er, at den her bevæger sig. Og jeg smider den der op i. Og en til. Hun skal se, de havner deroppe, ikke? Nu bevæger den sig, når hun træder op i den. Sådan der. Så kom godbiderne ned. Sådan der. Der er ingen til. Jeg får lige et par stykker mere. Jeg smider dem bare der på jorden, så hun kan se. Sådan der. Og så bevæger den sig igen. Så hun skal være ligeglad. Kan I se det? Det var bare lige en. Altså man kan opfinde alle mulige træningsscenarier med sin hund, for at den skal blive tryg. Og det er paraplyen så en ting af, når det er dårligt vejr. Så du skal ikke komme og sætte dig ned og sige, at der ikke er noget, der er godt for noget andet. Det er der. Okay. Se, nu kan jeg stå og gøre sådan her med lyden. Uden at hun egentlig løber skrigende bort, ikke? Man skal. Så har paraplyen pludselig fået en værdi, og så skal I passe på, at det ikke bliver et legetøj, ikke? Fordi det skal det jo ikke. Selvfølgelig skal det ikke det. Så der er, at hunden lige pludselig kommer og bider i den og flår i den og alt muligt andet. Nå, det var bare det.
god lille træningsvideo til, hvordan at vi kan gøre alting til ingenting, og hvordan at vi kan arbejde med, når hunden den kan være nervøs for noget, som den aldrig har set før, og hvordan vi så siger, jamen prøv at høre her, når vi har lavet alle de andre ting, de her 6 forskellige ting, som vi altid snakker om, som I kan se ind på vores VIP Academy, når vi har lavet de 6 ting, så har hunden nogle alternativer, den kan trække op af hatten. I det her tilfælde kommer hun hen og sætter sig ved siden af mig, i stedet for du ved at stikke af og sige, hey, fuck, selvfølgelig starter hun med lige at lave den der. Wow, hvad er det? Skat, der har du. Hvilket er naturligt, når folk de bevæger sig, og noget er i bevægelse, så siger man, oh, fuck, hvad er det? Men så skal vi arbejde videre med det. Så god træning. Går jeg hjem med hende. Kom, skat.